Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Det skal fortsat handle om årets kulturnat her i Kolding. Den fylder 25 år i år. Der er sølvbryllupstema. Gæsterne kommer til standen, og man skal fortælle om, hvad man laver i den pågældende forening. Det kan være spændende som frivillig, når man er med i en forening, med i en gruppe, hvor man laver noget, man brænder for. Så vil man gerne fortælle om det til andre mennesker. Men hvad sker der, når man har gjort det 200 gange på en eftermiddag? Måske kan man finde på noget interaktivt, som folk kan deltage i. Man kunne klæde sig ud eller have nogle aktiviteter, finde nogle artefakter til den event, som man kunne vise frem. Det er sådan nogle forberedelser, vi kigger på i de her programmer. Vi har været en tur rundt i byen sammen med Mette Ferslev Schultz. Hun har vist os de forskellige pladser. Der hvor at du blandt andet kan møde rigtig mange foreninger og klubber den eftermiddag til kulturnatten. Og også lidt ud på aftenen. Der er også nogle permanente lokaler rundt omkring i byen, der slår dørene op den aften og har udstillinger, hvor man kan gå rundt, ligesom man kan på Koldinghus. Altså det der med, at man går rundt og ser et eller andet forløb. Og mange steder, der vil man gøre det, at man vil lægge sig op af det der sølvbryllupstema. Når man har sølvbryllupstema, så er det oplagt at fortælle noget om fortiden. Altså alt efter, hvor langt den fortid nu går tilbage. Her på Kanal 6000, der startede vi i 2017. Altså Kanal 6000 med C startede i 2017. Og derfor vil vi gerne den her gang vise en restaurering. Der er restaureret rigtig mange fine ting, som er udstillet på Koldinghus. Koldinghus selv er jo også blevet restaureret. Og rigtig mange klubber og foreninger rundt omkring går på loftet nu eller på lageret og finder ud af, om der måske var en eller anden ting fra fortiden, der var spændende og skæg at udstille. Nogle foreninger er jo rigtig gamle. Her til næste år, der fylder Kolding Husflidsforening 125 år. Her i Dukker Miniatyrværkstedet, der startede vi i 2017 med at bygge miniatyrmodeller til de her forskellige juleshows. Og den her gang, så skal vi se på restaureringen af det gamle rumskib Kartoflen. Der skal børstes lidt gammel maling af og lidt tape og lidt forskelligt. Og så skal den have en kærlig hånd og en ordentlig gang lak. Den bliver rigtig flot. Kartoflen, der rejser mellem julemandens rumskib og jorden gennem atmosfæren. Det er det rene Elon Musk, det her. Ham hørte man ikke så meget om tilbage i 2017, men til gengæld så lyttede vi rigtig meget til her på kanalen. De forskellige børn og unge, der kom her med alle mulige forslag til, hvordan jul i rummet kunne foregå. Det gjorde vi på det tidspunkt, fordi vi arbejdede med børn og unge fra rigtig mange forskellige lande. Og det er sådan, at der er forskellige lande, der hver især synes, at julemanden bor hos dem. Og så når man mødes fra så mange forskellige lande sammen, så er man nødt til at finde på et alternativ, hvor alle kan være med. Og derfor så havnede julemanden på et rumskib, så kunne man arbejde med det. Og julescience fiction har vi lidt erfaring med her på kanalen. Det var sådan, vi blandt andet løste den opgave, og nu får den lige en kærlig hånd Kartoflen her i værkstedet. Du kan prøve at tænke på, om der er et eller andet fra fortiden, du vil vise frem til Kolding Kulturnat. Sølvbryllup er et oplagt tema i forhold til at vise noget frem fra fortiden. Noget fra sin forening, fra sin klub eller den gruppe, man er en del af. Det kan også være et orkester. Altså på samme måde, som man holder en tale til et sølvbryllup og fortæller nogle anekdoter fra fortiden. Og hvis det så er til udstilling på gaden, som det jo er til Kolding Kulturnat, så kan det være, at det skal være nogle artefakter, man kan komme helt tæt på og kigge på, eller måske røre ved. Det kan også være, at du har lyst til at lave en aktivitet af en eller anden art. En eller anden form for prøvesmagning. Måske at man kan blive malet, eller at man kan male selv. Fordi det vil også holde dig på dupperne som frivillig sådan en aften. Det gør man blandt andet på Koldinghus blandt skuespillerne. Gæsterne involveres i nogle spil og lege og aktiviteter, som nok kan være de samme. Der kan være en halv snes forskellige aktiviteter, alt i alt. Men situationen er hele tiden ny, fordi skuespillerne interagerer fysisk med de gæster, der kommer. Det vil sige, at skuespillerne de er sensitive over for, hvad gæsterne siger og hvordan gæsternes interaktion den er. Og det kommer der jo mange variationer ud af.
Det gør også, at de to skuespillere, Yvonne og Erik, kan sige til hinanden, det har været en skæg og rigtig god dag i dag. Den her dag var anderledes end i går, fordi vi oplevede det og det, og vi mødte dem og dem. Publikum er med til at gøre oplevelsen til noget særligt. Og det vil publikum også være på Kolding Kulturnat, der fylder 25 år i år. Du kan prøve at tænke over, om du vil tage et eller andet specielt med den aften og bruge i dit telt eller til din stand. Altså noget, der rækker ud over det der med at have foldere med. Her i programmerne op til Kulturnatten, der udforsker vi sådan forskellige muligheder inden for det der. Kulturnatten, den er den 2. september, så det er lige op over. Rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Inden vi går videre, så skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen. Det er dem, der lægger stemmer til dukkerne, jeg har stående på bordet her bag mig, og som medvirker i årets juleshow her på kanalen, og de kommer her. Sommerferien, den er overstået for de fleste, og måske har du i løbet af din sommerferie set nogle arbejdende værksteder. Det er sådan, at hvis man kommer og skal købe en isvaffel et eller andet sted, så er der ingen grund til, at den, der bærer vaflerne, gemmer sig ude i baglokalet, hvis det er interessant at se vaflerne blive bagt, for eksempel. Der er nogle bolcheværksteder, glasværksteder og sådan noget, hvor at det kan være en form for kuriosa, at der er nogen, der laver et eller andet med deres hænder. Og op til Kolding Kulturnat, der fylder 25 år i år, der er det oplagt at lave en eller anden aktivitet, altså noget, der har en proces. Og der er masser af foreninger og klubber rundt omkring i Kolding og omegn, der har brudt deres hoved med, hvad i alverden kan vi vise frem den aften? Altså et eller andet, der har et forløb. Hvis man kommer fra en klub, der spiller bordtennis eller badminton, kan man så komme til at spille badminton? Hvis der ikke er plads, så kan man have catcheren med, eller måske reparere en catcher, eller have en eller anden form for aktivitet, der har sådan et forløb, sådan at der er noget at kigge på, og så der er noget aktivitet. Det kan også have en betydning, at man holder sig godt vågen gennem hele eventen, hvis man skal stå og fortælle den samme ting igen og igen til et nysgerrigt publikum, der kommer hen. Hvordan holder man sig selv i gang? Hvordan holder man en gruppe af frivillige i gang sådan en eftermiddag og aften på Kolding Kulturnat? Så kan det være, at der skal være noget variation undervejs. Måske skal man være klædt ud eller tage nogle chancer selv, så man holder antennerne ude og holder sig i gang sådan en eftermiddag og aften. Her i Dukker- og Miniatyrværkstedet på Folkers Fabrikker ved Kanal 6000, der arbejder vi løbende med de her modeller op til årets juleshow. Vi er ved at restaurere kartoflen fra 2017. Der står i manuskriptet, at kartoflen er et rumskib, der kan have en Boeing 747 ombord, og så kan kartoflen rejse frem og tilbage gennem atmosfæren. Nu er det jo kommet lidt tættere på med alle de nye rumrejseprojekter, der springer op rundt omkring. Nogle mennesker, der bruger en masse penge på at lave rumprojekter, men som også har til sigte at spare nogle penge i forhold til rumrejser i fremtiden. Altså det der med, om man kan lave genanvendelige raketter.
Det snakkede vi også om med de børn og unge, der deltog i 2017, da vi lavede The Magic Arrival, en international julekalender. Og modellen af kartoflen, den har stået lige siden. Så den er gået lidt op i limningen, så den hister her og skal have en kærlig hånd. Nu restaurerer vi kartoflen op til årets juleshow. Der skal skrælles af hister her. Og så er der nogle funktioner, hvor vi lærte, da vi filmede, at de kunne godt laves på en lidt anden måde. Flyet skal være inde i kartoflen, men måske kunne det være på en bakke eller sådan noget, der trillede ud. Publikum skal have en fornemmelse af, at her er et rumskib med en eller anden kraft i. Så kan den have den her flyver ombord, og inde i den flyver kan sidde nogle mennesker eller nogle nisser, der måske hjælper julemanden. Det kan også være, at der er nogle robotter med. I forbindelse med science fiction og rumskibe, der er der gerne noget med robotter. Robotter har vi også arbejdet med i forbindelse med dukkebygning. Vi kalder årets juleshow en slags Top Gun med sociale robotter. Det vil sige, at det er også en glæde ved at udstille noget. Udstille nogle forskellige figurer. Udstille noget modelbyggearbejde. Derfor skal manuskriptet stadigvæk være godt. Det skal være en fortælling. Vi har fået hjælp af de dygtige skuespillere her fra Kolding og omegn, der har hjulpet os med at indspille forskellige replikker. De er indspillet i 2020, og så har vi arbejdet på det gennem 2021. Nogle af scenerne var meget vanskelige. Simon og Asger hjalp til her i studiet blandt andet i 2021. Vi er gået lige op mod bølgen, fordi vi startede med de allersværeste scener som det allerførste. Sådan at de scener ikke skulle gå hen og blive alt for farlige tidsrøvere, når nu produktionen sådan for alvor gik i gang i 2022. Vi har fået motor i dukkerne nu, sådan at de ikke bevæger munden ved håndkraft, men bevæger munden ved sådan en motor. Det løser en masse problemer. Det gør dekorationerne friere. Altså det der med, at man ikke behøver at trække en line gennem gulvet eller gennem en miniatyrvæg for at bevæge noget i dukken. Så kan man bevæge munden via en fjernstyring, der sidder i dukkerne. Udover det, så gør vi også lidt ud af de forskellige miniatyrmodeller. Vi fikser dem lidt op. Nogle af dem har en lang forhistorie, fordi lige så længe som rumskibet heroppe på hylden, Juliana, har eksisteret, lige så længe har kartoflen eksisteret, fordi der skulle selvfølgelig være en mulighed for, at figurerne kunne rejse frem og tilbage mellem rumskibet og så jorden. Og The Magic Arrival er filmet i skala 1:1, og den er sådan set ikke en dukkefilm, men miniatyrmodeller kan bruges både til skala 1:1 indspilninger med skuespillere, og så bekræftet af, at det er modeller, kan det selvfølgelig også bruges til dukkefilm. Så vi fikser dem lidt op nu og laver lidt om på dem. Men ideen er den samme, og funktionen er den samme. Det er sådan en række fortællinger, der kredser omkring julemandens værksted, nogle forskellige udfordringer, som de her figurer så har. Op til Kolding Kulturnat kan du se, om du også har et eller andet, der måske skal fikses op. Der er sølvbryllupstemaer, og det er oplagt at finde et eller andet fra fortiden. Her skal vi tilbage til 2017. Det var også året, hvor at Kanal 6000 startede op, altså kanal med C. Andre foreninger er meget ældre end det, og der vil til Kolding Kulturnat være udstillet sådan forskellige artefakter og forskelligt kuriosa fra de forskellige foreninger og klubber rundt omkring her i byen. Og man kan altså oplagt lave en eller anden proces og vise frem. Det skal selvfølgelig være en proces, der ligger sig op ad det, man arbejder med det pågældende sted. Der kan det være, at I kan finde på et eller andet spændende at vise frem, som man så kan følge med i tilblivelsen af til den her event. Vi skal prøve at se, om vi kan få restaureret kartoflen rigtig fint. Den havde heller ikke nogen lys på i 2017. Det skal den også have den her gang. Og så kan man lytte til musikken til dukkespillet og læse manuskriptet igennem. Vi har selv skrevet det i 2020. Det er et værk, der kommer her fra byen. Det her med miniatyrbygningen, det er ikke så udbredt, men som med alle andre ting i Kolding, og grunden til, at vi laver lokal TV, det er, at der skal ikke ret mange spadestik til, før at man finder nogle ligesindede inden for et eller andet, man måske ikke havde forestillet sig, kunne være populært.
Det kan også være, at man spiller på et instrument, som man tror, at ingen andre spiller på, og så finder man alligevel en eller anden et eller andet sted, der spiller på det samme instrument. Altså hvis nu instrumentet er meget sjældent. Der er næsten altid noget at finde, men det kan godt være, at man ikke lige kan se det på overfladen altid, og må tage et lille spadestik. Her på kanalen, der prøver vi at tage nogle spadestik for jer seere, og prøve sådan at se, hvad kan vi finde rundt omkring. Vi vil gerne understøtte de værker, der kommer her fra byen. Og det skuespillerarbejde, musikarbejde osv., der kommer her lokalt fra byen. Nede på Kolding Bibliotek, der har vi udstilling i øjeblikket, og den skal vi have opdateret med materiale. Vi viser noget af det her på kanalen her i næste uge, hvor vi har musiktema. Der skal vi ned til Pitstop til Fremtiden og høre om den lokale musik dernede. Hvad lærer vi af hinanden i musikkens verden? Det hedder udstillingen nede på Kolding Bibliotek. Den skal opdateres med nyt materiale snart, fordi der er sket en masse nyt i byen inden for musikkens verden. Den musik, vi laver selv. Den musik, vi skriver og komponerer selv. Nu skal vi se, om vi kan få en rigtig bravende og kraftfuld kartoffel ud af rumskibet her fra 2017. Du er velkommen til at komme forbi her på Kanal 6000, her på Folkers Fabrikker, og besøge os, måske her i Dukker- og Miniatyrværkstedet, hvor vi også kommer med forslag og giver sparring til ting, man kan lave under Kulturnatten for eksempel. Det er lige op over, og boder og pladser og sådan noget, det er naturligvis booket. Men det er ikke altid givet på forhånd, hvad det så er, man vil lave i sin bod. Der er mange forskellige muligheder. Man kan klæde sig ud, man kan finde kuriosa og artefakter og stille dem frem. Altså noget, der fortæller om foreningens arbejde. Det kan også være, at man som her vil udstille eller reparere et eller andet fra fortiden. Oppe på Koldinghus, hvor de to skuespillere Yvonne og Erik interagerer med gæsterne, der er der også blevet restaureret en masse ting, og de er blevet arrangeret i en udstilling. Du kan prøve at finde inspiration på Koldinghus. Ikke bare i forhold til, hvordan man udstiller, og hvordan man arrangerer udstillingerne rigtig fint, sådan med hensyn til rækkefølge og gør det spændende, men også i forhold til det her med interaktion over for gæster. Gæster, der aldrig har set udstillingerne før. Måske nogen, der kommer udefra, der aldrig har set stedet før. Der kommer rigtig mange udenlandske turister til Koldinghus også. Vi skal videre oppe på Koldinghus nu, sammen med Yvonne og Erik. Vi har også mødt Joachim Gruppe og Signe Jensen oppe på udstillingerne og i lokalerne der rundt omkring på Koldinghus. Der er flere forskellige figurer, blandt andet Christina Neumann og Camilla Pedersen Stubb, som også lægger stemmer til nogle af dukkerne her. De er jo også oppe på Koldinghus ind imellem og spiller de her forskellige royale figurer eller nogle personer, som har været involveret på slottet i sin tid. Det kan også være en kammerpige og sådan noget. Den unge skuespiller Pernille Svendsen, der lægger stemme til Penelope, der står her i den røde rumdragt. Hun har også nogle roller på Koldinghus ind imellem. Der er mange forskellige figurer, de er ikke alle sammen kongelige, men de refererer alle sammen til stedet, og fælles for figurerne er, at de kan inddrage dig som gæst deroppe. Og hvordan man kan gøre det, altså hvordan man kan strukturere fortællingen, lave et eller andet forløb, det skal vi se mere om her. Så kan du tænke over, om der var et eller andet i det, du kunne bruge til Kulturnat. Den måde, man fortæller om sit sted på, laver en eller anden form for historieformidling. Måske fra din egen forening eller klub. Her kommer Yvonne og Erik. Det er nogle meget personlige ting, I kaster folk ud i, når I sådan spørger, om de vil være med. Hvad gør man med dansk? Skal man lige snakke lidt med folk først, eller hvad der sker der? Det er nogle gange, skal der snakkes lidt mere, men når folk ligesom får noget, at det her det er jo smadret sjovt, så er de med på den. Og hvis der er nogen, der synes, det er sjovt, så står der nogen ved siden af. Det vil vi også prøve, og lige pludselig så er der rigtig mange, der gerne vil prøve. Det er jo nemmere at få folk til effekt.
Det er ligesom om det der noget aggression og noget, hvor man er udadfarende. Men når det kommer til dans, så er det ligesom sådan et indre udtryk, der skal ud i stedet for. Og det er mere følsomt. Og vi kender det nok alle sammen, men er lidt sværere at få ud på dansegulvet, end pigerne er. Pigerne, de er hurtigere til at ville ud og danse. Men når man så får dem ud på dansegulvet, så går det jo ganske glimrende, så kan de jo udmærket danse. Vi gør vores yderste. Ja, man skal jo selvfølgelig lige i gang. Det er altid svært. Og når vi så underviser i parvanedans, så den er jo ikke så kompliceret. Hvis det begynder at blive kompliceret, så er det ikke så rart at starte op med, fordi så, altså det er jo det her æble, man skal kunne nå æblet. Og det er alle sammen på venstre. Okay. Der er også nogle tilfredsstillende i at mærke, nu er det meget for den unge generation, så de er vant til at danse lidt for sig selv. De er ikke så vant til, at der er en mand, der skal føre, og det kan være stærkt grænseoverskridende. Og der faktisk går af former i det, at man skal være en gentleman, og man skal føre pigen frem. Og ja, jeg kan nu altså godt se, at pigerne kan godt lide det, så det er ærgerligt, man ikke lige holder ved den der med at have en gentleman, ikke? Det burde jo være en naturlig ting. Ja. Så absolut. Men de kan lide det. Men det er rigtigt, også de unge, de, altså, kan du huske dengang, vi det, skulle have dem til at... Det er julefrokosten. Ja, den, hvor de skulle sådan... Og så blev de instrueret i, at så skulle de gøre sådan med pigerne. Det var grænseoverskridende. Men jeg skulle hilse at sige, at de unge frygtene har ikke spor imod det. Nej, de blev helt rødkindede. Men vi kunne ikke lige være med, og så snakkede vi også med de unge mænd, hvad for en følelse, for det bringer en følelse i en på en eller anden måde. Og der måtte de jo indrømme, at det var faktisk dejligt at gøre sådan en gestus. Og de faktisk også koncentrerede sig om at kigge på pigen, fordi det er jo ikke bare sådan, og så videre til den næste. Den kender man i dag, hvor folk de har med, når de hilser. De kommer sådan, goddag, så kigger de allerede til den næste. Så du er ikke til stede, når du hilser. Her er man nødt til at tage kontakt. Man kigger på hinanden, og så kommer gestusen. Så det er jo sådan meget mere, man tager hinanden mere ind, når man hilser på. Og det kunne de egentlig godt lide, de unge mænd. Kan man øve sig lidt, hvis man nu står over for sådan en kæmpestor kultur, at man ved, at byen er fuld af mennesker osv., kan man starte lidt i det små? I må jo også have startet et sted. Hvordan starter man op? Det her med at få fat i folk og henvende sig til folk, hvis man er ny over for det. Jeg er kommet i gang, ja. Det er jo bare at kaste ud i det, men også så tage ved lære ved det, men så prøve af. Man kan prøve, det har vi selv prøvet nogle gange, når vi henvender os, så finde ud af, at det her det virker, det virker ikke. Og det gør man jo kun ved at prøve af. Folk vil egentlig gerne høre noget. Så hvis det er mit allerbedste råd til dem, der skal starte op, tag lige en dyb indånding, og tænk på ham, der står foran. Han er egentlig interesseret i det, du har der. Du skal bare lige fortælle ham. Og være dig selv. Afgjort. Du kan bare være dig selv. Jeg synes, at når vi er sammen med folk og fortæller og formidler til dem, eller hvad vi nu laver, så får jeg selv en masse med hjem, fordi jeg får nogle fortællinger. Jeg møder nogle mennesker, der også brænder for noget, måske noget helt andet, som de fortæller mig. Så bliver jeg også lidt klogere den dag. Jamen altså, det er jo egentlig utroligt simpelt. Når man står med et eller andet på en bod eller noget, så har man jo et eller andet forhold til det, og man kan fortælle en masse, fordi man ved meget om det, man står med. Og man skal jo huske den, der kommer og kigger, ikke ved noget som helst. Som regel, det kan også ske, at der kommer nogen, der ved noget. Men man skal fortælle af hjertet, og bare fortælle løs, hvad man ved. Og så, når man bliver lidt mere avanceret, så kan man begynde på den her, som vi kalder, at mærke lidt ind på folk. Mærke lidt ind på folk, hvor deres interesser går hen, hvis det nu er et meget bredt spekter. Skal vi bare sige, at man står med 100 forskellige ting og sager, man gerne vil vise. Så kommer der måske en derhen, og det kan være glas, kop og sten eller noget. Og så egentlig kommer og siger, at jeg interesserer mig sådan for sten. Jamen så ved man, okay, så er det stenen, vi skal snakke om. Så er det ikke glas og kopper. Så det er sådan et eksempel på, at man også lige skal lytte lidt efter dem, der kommer, hvad de efterspørger. Fordi de er tiltrukne af et eller andet hos dig. Og hvad er det lige, det er? Ja, vi har jo ud over selvfølgelig fortællinger om dans og fægtning fra Christian den 4. Også det mest essentielle for slottet, den dag slottet brændte. Og vi vil tage publikum ind rundt, hvor tingene skete, og fortælle lidt om, hvad der skete. Den nat mellem den 29. og 30. marts 1808, midt på natten. Ja, det var frygtelig koldt. Ja. Hele søen, der var frosset til is. Ja, og det var dengang, der var rigtig vinter. Det var rigtig vinter. Men det var også en sjov situation, fordi at vi var pludselig allieret med franskmændene, ja. Så Koldinghus var jo et kort øjeblik
hovedkvarter for feltmarschall Bernadotte, lige her ovenover, ja. Hvor han så til løslagets gang, mens han rykkede fremad. Så Koldinghus var centrum, og på brandnatten, der var Bernadotte her, og her hvor vi går nu i Oberstinde Hvids gemakker, var Oberstinden og hendes familie, altså sin manden var selvfølgelig med regimentet på Sjælland. Hun har taget sin allerdyreste ejendel med og var her og på vej videre. Det er klart, man tager ikke hjemmefra uden sin orbine. Nej, det havde jeg heller ikke gjort. Det lyder fornuftigt. En klog kvinde, måske. Ja, ja. Men der sker jo så også det, at hun fortsætter videre op med Oscar. Mm. Og på brandnatten er Napoleon Vaux Bernadotte her med en 30-40 hans stabsofficer. De har en sammenkomst heroppe ovenover. Vi ved det, fordi at Oberstinde Hvids datter, Mathilde, hun sad over i Vestfløjen og så, hvad der skete, og hun har skrevet breve. Og Oberstinde Hvid var jo været inde på stedet, så hun skulle sørge for, at alting gik ordentligt for sig. Hun var den mest betydningsfulde. Og i øvrigt også min yndlingsheltinde i historien. Ja, fordi hvordan var det lige, det var? Det var jo, hun var her uden manden og sine 6 børn, ja. Og været inde her på slottet. Ja, en stor, et stort ansvar. Og det var noget med, hun bevægede om natten, hvor til ordene, forskræk dem ikke, slottet brænder. Det har været nogle kraftige ord dengang. Ja, men det er jo også det, at tænk på, at alle har ligget i deres sødeste søvn, og lige pludselig, så kommer lurerne der. Lige pludselig, så står alting i lys lue. Man opdager det så sent, at man ikke kan nå at lave brandbekæmpelse. Nej, for det gik rigtig stærkt. Det gik rigtig stærkt. Ja. Og Oberstinde Hvid er jo sådan set helt inde, fordi hun tager kontrol. Hun sørger for at få nogle af de her franske officerer til at evakuere ting. Og hun, hun garanteret var god til at give kommandoer. Det er jeg helt sikker på. Hun var jo ikke oberst inde for ingenting. Nej, lige præcis. Og det tyder hendes brev også på. Ja, for hun blev her jo med sin ældste datter, ja. Mathilde. Og de sørgede for, som de sidste, at forlade slottet. Og det vides jo også ganske bestemt, at hun, oberst inde Hvid, som den aller sidste, firer sig ned for slottet her. Lige præcis i det vindue herovre. Hvor hun havde taget de sidste lag, når hun kunne nå at redde, og havde bundet sammen til en lang, jeg må sige, line, så hun kunne kaste den ud. Og i det øjeblik, hun gør det, det øjeblik, hun kaster den her lag, sammenbundne laner, ned fra vinduet her, der braser det sidste præcis lige om ørerne på hende. Det er ret vildt at tænke på. Ja. Så hun er bogstaveligste forstand den aller sidste, der kommer ud af slottet. Fantastisk historie, egentlig. Tænk så kravle ned sådan, ja. Her, ikke? Det er godt, der knuder man ikke at holde lidt ved undervejs. Men hun var jo en fantastisk dame. Jeg er vildt fascineret af det brev, hun skrev til manden umiddelbart. Det er rigtigt, ja. Hun skrev jo et brev allerede samme morgen, ja. Som det var sket. Så det, man kan ikke have mere friske efterretninger. Slet ikke. Imponerende. Og det er jo det fantastiske i hendes brev. For hun egentlig skriver til manden, at hun er ked af, at hun giver ham dårlige nyheder. Men hun skriver samtidig også, at hun havde kontenance, altså ro, omtanke nok til at, sådan sagt i moderne dansk, tage kontrol over situationen, for de her franskmænd til at flytte nogle ting. Og det fantastiske er jo i kilden, hun skriver, hvilke navngivende personer, der har flyttet de her ting. Ja. Og samtidig en redegørelse for, hvad hun har bjerget af indbo. Og når man tænker på, som du siger, ganske rigtigt, det er få timer efter det er sket, med sådan nøgtern klarhed, skrive et brev som det. Og det er en fantastisk kilde at have omkring, hvad der skete her på slottet. Og tænk, der var ikke én, der døde. At spanierne så fik skylden, det er jo så en helt anden historie. Det er det nemlig. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne uge her fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Husk, at du altid kan komme her ved os på Kanal 6000 og her i Dukker Miniatyrværkstedet. Og måske komme på nogle idéer til, hvordan du indretter en spændende stand eller et spændende sted til Kolding Kulturnat, som er den 2. september. I næste uge skal det handle om den nye musik her i byen, og vi skal opdatere udstillingen på Kolding Bibliotek, der handler om, hvad vi lærer af hinanden i musikkens verden. Fordi hvad er det, vi lærer af hinanden i musikkens verden? Og hvad sker der med den lokale musik? Kan vi godt finde ud af at skrive noget? Er der nogle bands derude, der kæmper for det og får nogle pladekontrakter? Det er der faktisk. Det skal vi høre om her i næste uge. Vi ses. Ha' det godt så længe.